store, farlige dyr. Store, farlige dyr. Ja, det kan jeg. Skal vi prøve at høre nogle af dyrene? Det er godt. Okay, så måske skulle vi lige sige hej til dem alle sammen. Okay. Hej med jer. Kan I også lide det? Hej, det er alle sammen. Ja, det er rigtigt. Frøen, han elsker dyr. Han elsker dyr, der brøler. Altså sådan nogle dyr som... Hvad var det? Det var en løve. Ej, altså. Og især løver, der brøler rigtig højt. Var der nogen, der blev bange herinde? Ja. Ja. Men han kan altså også gå til nogle dyr, som bare har nogle høje lyde, som den her for eksempel. Det er en elefant! Ja! Ej, hvor vildt. Og ved I hvad? Sammen, der bor Bil & Brøl derude i skoven. Og nu skal vi altså på dyresafari. Vi skal ud og besøge nogle af alle de her forskellige dyr.